vindstød og stærk storm. Resten af Danmark, ja, der vil der være hård kulde, men der kan også komme vindstød af stormstyrke. Og her ved den jyske vestkyst, der skal man så også forberede sig på, at der kan være forhøjet vandstand, 3,5 meter over normalen. Det er ikke usædvanligt derovre under kraftige vinde, men det er altså højere end normalen. Temperaturerne, de ligger sådan pænt højt, og sådan nat, 5-6 grader. I morgen formiddag, vinden lodder af, men vi har stadigvæk cooling her ved vestkysten, og her i den østlige del af Danmark, der kan vi stadigvæk have vindstød og stormstyrke en stor del af dagen. Så man skal være opmærksom på løse tagsten og grene og så videre derude. Temperaturerne 5-7 grader, og så i halen på det her blæsvejr, der kommer der altså kraftige byer ind over, men der vil være nogle huller til noget solskin og noget blå himmel indimellem. I morgen eftermiddag lidt det samme billede med nogle byer og noget sol, temperaturen er cirka samme leje på 6 grader. Så trækker der altså om aftenen nyt regnvejr ind over fra sydvest, og så er vinden godt loddet af i morgen eftermiddag til sådan en slags stillhed efter stormen